simpelt forløb, vi har lavet lige nu. Men det her, hvor vi så nogenlunde får snakket om, hvad det er, vi skal i gang med. Vi har lagt nogle ressourcer i form af Pinterest, som man kan gå i gang med. Og så er der en eller anden organisering, som her er sådan rimelig løs. I har nogle grupper, som I gør de her ting i. Og så er der jo ikke så mange krav til det lige nu. Så går vi ind i den første transformationscyklus. Og det, der sker her, er, at man gerne skal tage de her ressourcer og omsætte dem til noget andet. Og man kan sige, at opgaven var desværre så nemt, så I trækker nok lidt for meget på jeres erfaringer. Især jer, tror jeg. Fordi I er allerede inde i området og læst på nogle af de her sider, så er I i gang med at finde 3 ord. Og så fungerer det i virkeligheden ikke rigtig godt som en transformation af ny viden. Men lad nu det ligge. Nu var det jo sådan lidt en lidt kunstig situation. Ja, det er rent nok, for vi var 5 sekunder om at finde vores ord. Præcis. Så, men designet, kan man sige, at det her undervisningsforløb lægger op til, at man igennem den her opgave, som først og fremmest stiliseres ved hjælp af de 3 ord. Man kan sige, det er ikke det, der som sådan er opgaven. Opgaven kommer først bagefter. Men det er med til at styre opgaven. Det er min måde at lægge en kvalitet ud over det, I skal gøre. Jeg kunne også bare have sagt, at I skulle gå ud og finde nogle ting, som repræsenterede november. Men så havde jeg ikke haft den der vinkel på, at jeg gerne ville have jer til at samle noget fra de ressourcer, I havde. Så det vil jeg sige, det er mere en form for stilisering, at få tænkt lidt i det. Og så skaber I noget nyt, altså enten et digt, eller laver et kvalificeret udvalg i naturen omkring os, ud fra den viden, I nu har samlet. Så man kan sige, at det her det er i virkeligheden en transformation af den viden, som jeg har hentet heroppe, som så bliver transformeret til noget andet, enten et digt, eller en genstand, som vi finder et eller andet sted. Så der er vi igennem den første transformationscyklus. Og så går vi over i den næste, og det er der, hvor man formidler. Der er altid en formidlingscyklus også. Og det kan være en præsentation som her, det kan også være, at I bare havde lagt det på bloggen, det kan også kvalificere som en form for formidling. Herover kan der ske forskellige ting. Vi har jo i hvert fald en diskussion af, hvad det er, I præsenterer. Og en gang imellem er vi så lige ved at komme op på et metareflektionsplan, hvor vi begynder at snakke sådan lidt mere om, hvad det her nu siger som efterår for eksempel. Eller hvad det her siger som læring, ville det være i det her tilfælde. Der kunne vi godt have diskuteret lidt om det her lever op til fælles mål for eksempel. Hvad er det egentlig i natur, der står i naturteknik for 4. klasse om arbejde med årstider og sådan noget. Det kunne godt være vores metareflektion i det her selskab. Så er der i bunden af modellen et par bjælker, som først, og der er det nok først og fremmest 2 former for evaluering, der er interessante. Hvis vi nu starter herovre, så er det den summative evaluering. Det er den, I laver, når I giver karakter. Det er sådan en, der opsamler og afslutter et projekt. En summativ evaluering er typisk ikke specielt fremadrettet, den er bagudrettet. Hvordan har man levet op til det, som man nu har lavet? Det er den karakter, man får, når man går ud af 9. klasse. Der er ikke noget fremadrettet som sådan. Man får en karakter, hvor man bliver vurderet, hvor godt man har levet op til de mål og krav og forventninger, der er til. Modsat den formative evaluering, som bør ligge herover, og som vi ikke havde så meget af, men som vi kunne have haft noget mere af. Fordi det kunne godt være, at vi havde brugt mere tid, hvis det var et længere forløb, på at jeg havde været henne og snakket med om, når de ord, I har valgt, er de nu gode, er de nu repræsentative? Kunne man måske tænke lidt mere i et eller andet farver, eller har I overvejet også at fordyre en, og så videre, så videre. Det vil være en formativ evaluering. Altså en evaluering, som hele tiden peger fremad. Den peger mod, at I nu forfiner jeres produkt og laver det lidt om, og laver noget nyt og tænker noget andet ind i det. Det er forskellen på de 2 formative